Hvilke kapitaler ikke for det? Det er Ole A. Det er Ole A, og der var støj af helvede. Til en ny sæson her, 2013. Og det er en dejlig 1. maj. Solen skinner, og jeg kan se, folk har været på anlægget og hygge sig. Det er rigtig dejligt at se. 1. maj, det er jo en kampdag. Og her på pladsen er det jo så en lidt anden slags kampdag, som Henning kunne på at sige, ikke? Men det er i hvert fald en tradition, vi har med at åbne dagen med at rejse vinden, hedder det. Så det er dejligt. Det jeg har lov at sige, det er, at vinteren har jo været lidt hård ved anlægget, og frosten har holdt godt ved. Så det er sådan, at vi er lidt amputeret her i sæsonstarten og åbner op med bane 1-4 og 9. Og så ved jeg, at bane 7 og 8, hvor 8 jo er Borups, de åbner op til weekenden. Og så vil bane 5, 6 og 10 åbne i midten af næste uge. Det er de seneste nyheder, jeg har. Så jeg ved, der er nogen, der har booket baner i næste uge på bane 5 og 6, fordi vi ikke har fået blokeret på dem. Men det kommer vi til at gøre. Så der er nogen, der bliver kastet af igen. Til gengæld så skal vi dele som banerne. Alle vil jo gerne ud at spille, og det vil juniorafdelingen gerne, det vil 1. og 3. holdsgruppen gerne, og det vil vi alle sammen gerne. Men vi må deles lidt om det, så vi har rykket, nogle af de der plejer at fylde meget, de bliver rykket lidt ind for at skabe nogle flere pladser. Så er der jo så lige en puljeturnering i weekenden, som fylder ret meget. Men det må vi også finde os i og hjælpes ad på en eller anden måde om de baner, der er. Det ved jeg, det finder vi også ud af. I den forbindelse så er der vist ikke nogen fra kommunen her i dag, men vi siger det, så det er sagt videre. Jeg vil gerne sige tak, for jeg ved, at de har knoklet af røven ud af bukserne for at få så mange baner klar som muligt. Så det er ikke deres skyld, at det er forsinket. Det er den der nattefrost. Og nu ved jeg ikke, Lars er her. Lars Knudsen er her. Han er i køkkenet. Nå, han er i køkkenet. Men vi skylder dem en omgang, så det må Lars stå for, når det er, at de er færdige med at knokle. I den forbindelse vil jeg også gerne sige, at Janne og Lars, de fortsætter jo over på ben. Det er rigtig dejligt. De har lovet at skrive under på en kontrakt for de næste 3-4 år. Dog kan jeg sige op. Men jeg er rigtig glad for, at de fortsætter, og det håber jeg også, I andre er, og at de bakker dem op. Jeg kan sige, at de er gode for alle mulige arrangementer, både for de lidt ældre og de yngre og dem midt imellem. Og jeg kan i hvert fald varmt anbefale dem. Så jeg håber, at I vil støtte dem her i løbet af sæsonen også. Så vil jeg sige, at der er jo gang i en masse ting i de forskellige udvalg, som vi har nedsat. Der sker rigtig meget. Blandt andet kan jeg sige, at vores juniorafdeling barsler med en række nye tiltag, stævner og sommercamp og en anden slags træning og så videre. Det er rigtig dejligt, og jeg kan sige, at eventudvalget er også på vej med en lang række, det er en del af dem, der står her, er på vej med en lang række arrangementer. Og så vil jeg først og fremmest fremhæve, at vi den 15. juni afholder vores 85 års jubilæumsklubben her. Og det bliver en lidt længere arrangement i løbet af dagen og aften, så det håber jeg, I vil bakke op om, og der kommer mere på hjemmesiden, når vi er klar til det. Vi er jo gode til at feste, og det håber jeg også, at I vil være med til at bakke op om den dag. Det siger jeg ikke. Så vil jeg bare sige, at vores førsteholdsgruppe, ikke første hold, men første tredjeholdsgruppe, de skal jo ud i en ny spillemåde. Det vil sige, at de skal ud og spille herre- og damerække. Dog tror jeg, at man har prøvet at planlægge det sådan, så de spiller nogenlunde samtidig på hjemmebane. Så det bliver nyt for dem, og det bliver nyt for os, men jeg håber som sædvanligt, at I kommer og bakker dem lidt op, når de skal spille deres kampe. Og så til sidst, så vil jeg bare bede den ukulige Henning om at hejse fanen. Ja. Og fjerne Det kan lykkes. Så har
formanden bedt mig, om vi skal udbringe et leve fra ATK, som vi plejer. 3 korte og vores bogstaver. ATK, længe leve! Hurra! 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 ATK! Tak. Og syre med. Det er den ene brød. Det er han nu, han er mig. Vi havde ham en sidste år. Det er ikke kan ud til fodbanen. Jeg skal lige se, hvad var det? Jeg skal til Aarhus til Sportfestival. Ja, det må jeg gøre. Det ved jeg ikke, men den røde, den var rigtig, rigtig fin. Ja, okay.